Tado hjælper dig med at spare energi uden at gå på kompromis med komforten. Det er muligt takket være intelligente funktioner i Tado-appen. Ved hjælp af geofencing genkender appen, om du er hjemme eller på farten. Tado minder dig ikke bare om at justere temperaturen, man kan indstille sin egen fraværstemperatur og beslutte om og hvordan man vil forvarme, før man vender tilbage. Tado registrerer åbne vinduer uden ekstra sensorer og minder dig om at sætte varmen på pause. Med Smart Schedules kan du indstille den ønskede temperatur for hvert rum og tidspunkt på dagen individuelt. Tado-appen tager også hensyn til det lokale vejr. Hvis solen skinner, justeres opvarmningen i overensstemmelse hermed for at spare energi. Nyttige tips om luftfugtighed hjælper dig med at undgå skimmelsvamp og sikre et perfekt indeklima. Med vores Quick Actions kan du slukke for alle rum på én gang eller opvarme dem til maksimum i 30 minutter. Styr Tado med stemmestyring ved hjælp af en Smart Home enhed. Moderne enheder kan bruges som bro til Tado Smart termostater. Den praktiske Child Lock forhindrer manuel betjening af termostaten. Med vores valgfri komfortpakke Auto Assist får du adgang til unikke funktioner. Med Energy IQ får du det fulde overblik over energiforbrug, omkostninger og besparelser, inklusive sammenligninger måned for måned. Du får også tips til, hvordan du kan spare endnu mere energi ved at foretage små ændringer i dine opvarmningsvaner. Care and Protect holder øje med din opvarmning døgnet rundt. Hvis der sker noget usædvanligt, giver den dig besked med det samme og hjælper dig med selv at løse problemet. Det beskytter dit varmeanlæg mod nedbrud og holder dit hjem varmt. Geofencing og Open Window Detection er fuldt automatiseret med Auto Assist, så du behøver aldrig mere at bekymre dig om, hvorvidt et vindue er åbent, eller om du har slukket for varmen, når du forlader dit hjem. Tado hjælper dig med at spare energi til de vigtigere ting i livet.